Hej, mit navn er Arne Olsen fra TV9A. I dagens program handler det om privatliv på de sociale medier. Vi har taget til Brøndby-skolen for at se, om vi kan få svaret på nogle af de følgende spørgsmål. For eksempel, hvad er de sociale medier, og hvad bruger vi dem til? Ved folk godt, hvad det er, de vælger at lægge ud på de sociale medier? Let me take a selfie. Hvad er det, vi skal være opmærksom på, når vi vælger at bruge de sociale medier? Be prepared, this lesson must be shared. Hvor private er de ting, vi vælger at lægge ud? Hvad får os til at vælge at bruge de sociale medier? Kan medierne misbruges, og hvis ja, hvordan? Hvordan beskytter man sig selv på sociale medier?